Hey, velkommen til Ballonfilm. Ballonfilm vil godt give lidt tilbage til musikken, og derfor har vi valgt at lave en konkurrence, hvor du har muligheden for at vinde en musikvideo til en værdi af 50.000 kroner og et fotoshoot, hvor du kan bruge billederne som dine pressebilleder eller singlecover. Konkurrencen går meget simpelt ud på, at vi har et band, som er skide dygtige til at lave musik, men ikke har råd til at gøre så meget ved det. Og så har vi Ballonfilm, som er skide dygtige til at lave videoer og godt vil hjælpe andre. Konkurrencen hedder Ballonist 2013. Den måde, som du tilmelder dig, er at gå ind på facebook.com/ballonfilm, like vores Facebook-side og upload din sang og få alle dine venner til at like den. De 5 mest likede videoer går videre til vores jury, bestående af: Hej, mit navn er Mathias Koldstrup, jeg er forsanger i bandet Dyné. Hej derude, mit navn er Pelfinger, jeg er producer, artist, sangskriver, sanger, rapper, perledykker, hvad som helst I nu vil have mig til. Kom og giv mig alle dine penge, ja. Kom og giv mig alle dine penge, ja. Kom og giv mig alle dine penge, ja. Så jeg har råd til en boksekle ind, ja. Derudover har vi Brian Rice i juryen, som er sanger, og Ole Rosenstand Svend, som er redaktør på musikmagasinet Gaffa. Vi glæder os rigtig meget til at høre alle jeres sange, og vi ses derude.